Dine andebukser. Hvad er andebukser for noget, Nana? Det er underbukser. Mine andebukser. Faldt de ned? Jeg hold i. Der var det der kant. Faldt de ned? Ja. Det var ikke så godt. Jeg fåede en maskine. Det her, den kalder min mor en lommelygte. Hvad siger? Nej. Det kalder min mor en lommelygte. Nej. De lærte hun var. Okay. Og det her, det er sådan en, så drejer den rundt. Au. Jeg burde. Se her. Og det er min dæmse, du. Se her. Den kan vibrere. Og flyvemaskine. Nu vil jeg putte sove. Au, du vækker mig. Satan. Efter kameramand. Du er ikke pille med min numse. Mor har ikke skidt min blæ nu. Nu vil jeg sove. Nej, I lader mig, jeg vil sove. Kom nu, mor, hun må ikke se at sove. Mor kommer. Au. Ida, stop den. Stop eller pause? Stop.